sammen. Og Velkommen til den her video. Ja, præcis. Og hvad er det, vi skal der? Vi skal lave en challenge med peber og noget salt. Ja, jeg har det faktisk lige her. Ja, den sidste kan du ikke lige vise det. Vi har noget salt her. Og noget peber. Ja. Og vi har også selvfølgelig 2 brækskål. Eller hvad man kalder det. Det er mere brækskål, sådan set, så det tænker jeg, var det mere brækskål. Men ja, lad os komme ind til videoen. Og det vi starter med, det er... Hvad starter vi med, bro? Vi starter med noget salt. Okay. Det er fint nok, men det bliver nok bare lidt for saltet. Ej, hvor lam, mand. Skal man tage det hele? Ja. Klar? Ja. 3, her er det. Jeg har bare hele den med. Oh my god. Jeg vil gerne det. Done. Kun for at hjælpe, mand. Okay, det var det første. Og videre til det næste. Spørg. Det næste er... nej. Det er peber. Ja, og jeg bryder mig i hvert fald ikke så meget om peber, men så det bare i tager hvert heller fald. ikke så meget. Det er bare sådan lige... Det der. Nej. Jeg tror ikke, jeg kan. Jeg kan sagtens, jeg gør det for at use det her, men jeg gør det selvfølgelig også for at jeg Okay, okay. hvad er det? Jeg har meget lidt, det tænker jeg ved ikke så rigtig om I kan se hvor meget jeg har. Jeg har ikke så meget på hånden ligesom min ven her. Nej, men det er den der. Det er også fordi jeg skal tage på den der peber der med netop for salt. Men nøje mand, det er jo klar? ja, vi gør det for Danmark. Fuck, det er stærkt. Nej. Jo. Nej. Det er simpelthen altid sådan Det er ikke stærkt. Det er det sgu ikke. Nej, vi gjorde det, mand. Men, så ved jeg ikke så rigtig, om jeg tror, det var det. Men det var det. Ja, det var det for denne video. Husk at smide et like og subscribe og give mig et tommel op, som man siger. Og så er der i hvert fald, hvis min ven her, han laver en kanal igen, så er der i hvert fald link til ham der i beskrivelsen, går ud fra, tænker jeg. Men det er jeg da glad for. Tak for shout-out, du vil med. Ja, det er lige det, jeg tænker, så altså... Men jo. Ja, det er det, vi gør. Så vi ses. Hej. Hej.